sammen. I dag skal vi i Storcenter Nord. Kom med mig. I dag. Kun i dag. Måske nogle andre dage. Jeg ved ikke, men kom med mig. Jeg skal op og hente alle mulige ting. Jeg skal måske noget mere. Jeg ved det ikke. Så skal jeg hen og købe ind. Fordi det har jeg bare lyst til. Og jeg har nogle penge med. Så vi ses, når jeg er i Storcenter Nord. Hej! Vi er tæt på Storcenter nu. Eller Storcenter Nord nu. Vi ses, når vi er inde i Netto. Vi ses. Vi er tæt på påske, så der er alle mulige påske-decorations. Det er virkelig pænt. Så ja, ses, når jeg er i Netto. Fordi jeg tror, der er den, der brænder hen ved Rema. Herinde nu. Jeg starter lige med Netto. Fordi, ja, det vil bare. Nå, vi ses. Vi er inde. Så glad, jeg fandt det, jeg skulle bruge. Nu kigger jeg bare lige på den ting. Ja, vi ses. Ind i normalt. Lidt awkward, men altså, jeg købte det her til, jeg fik 26 tilbage. Det er helt vildt. Ja. Jeg bare købe mig tænke mig til at købe et par ting i normalt, så jeg tror ikke, jeg behøver at se det. Men altså, jamen, vi ses på en anden dag. Vi ses.